Antikkens teater. Det græske teater består af følgende elementer: teatron, som er tilskuerpladserne; orkestre, som er teaters midte, hvor handlingen finder sted; skene, som er scenebygningen, som danner baggrund for handlingen; og paradoi, som er korets to indgangsveje til orkestre. Med tiden trækkes handlingen længere bagud i teateret, og handlingen finder sted på skenen, hvor der nu er en reel platform til samme scene. De forreste pladser var de fornemmeste, og derved forbeholdt præsterne, og udstyret med særlige sæder. Og det er uvist, om kvinderne havde adgang til teateret på det tidspunkt. Teaterbilletterne havde form af bronzemønter. Oprindeligt var koret grundelementet i dramaet. Koret bestod af ca. 15-25 mænd, der havde en korleder. Der var 2-3 skuespillere, som ofte var mænd, og de alle bar masker og kostymer. Men med tiden blev der også mere fokus på selve skuespillet. Korsangene og skuespillernes replikker var skrevet på vers. For replikkernes vedkommende var der tale om simple vers, typisk i jambisk trimeter. Tragedierne blev inddelt i prologos, som svarer til indledningen, parodos, som er det første korsang, og det er her koret har deres indmarch, staisimon, en korsang, episodion, mellemspil, hvor selve handlingen finder sted, og en exodos, en afsluttende korsang. I en tragedie vil der være flere staisima, som er staisimon i flertal, og episodia, som er episodion i flertal. Tragediens religiøse kontekst. De fleste tragedier omhandler mytisk stof, såsom historierne om Ødipus, Elektra og Medea. Og en undtagelse er Aeschylus, som er det drama om perserne og perserkrigen, og det er også den ældste bevarende tragedie, som er cirka 472 år før Kristus. Eksempel: de store Dionysier, festspil hvert forår til ære for Dionysos, religiøs institution inden for staten. Festen begyndte med ofringer og optog, store ofringer med fællesspisning af kødet, og derefter var der så fremvisning af afgift fra de allierede i det deliske søforbund. Og til næst var der så en parade af faldne soldaters sønner, som fik en understøttelse af staten. Teater i Vesten begyndte som Dionysos-ritualer i 500-tallet før Kristus i Athen, hvor et kor sang hymner, dithyramber, ved en danseplads, altså orkestret. Thespis introducerede skuespil ved at lade en skuespiller bruge masker til at spille flere roller, hvilket skabte grundlaget for teater. Aeschylus videreudviklede formen i det 5. århundrede før Kristus ved at tilføje dialog mellem skuespillere og reducere korets størrelse. Hans værk, Agamemnon, indgår i trilogien Oresteia og vandt tragediekonkurrencen i Athen i 453 før Kristus. Teatrets historie i den vestlige verden begynder i det antikke Grækenland, hvor Dionysos-teatret i Athen blev et vigtigt centrum. Bygget i træ og senere i sten under Lycurgus i 4. århundrede før Kristus, kunne teatret rumme op til 17.000 tilskuere og blev brugt til drama under Dionysia-festivalerne. Hellenistiske innovationer som hævede scener og arkitektoniske ændringer spredte sig, men romerne videreudviklede konceptet med friskstående teater og avancerede dekorationer. Romers teater, som det i Pompeji 75 år før Kristus, blev større og mere strukturelt komplekst, og Dionysos teater forblev i brug gennem århundreder og afspejler teaters kulturelle arkitektoniske udvikling.